I år har vi simpelthen bare valgt at sige, at nu er det tyngdekraften, vi valgte. Det er jo den grønneste energi, man ligesom kan få gang i. Så vi har lavet en svævebane, som trækker folk ind fra campingområdet og ind til festivalpladsen. Jeg tror, det bliver nok lidt skræmmende, men det bliver også pissefedt. Det længste svævebane, man nogensinde har prøvet. Ja, det skal man prøve. Det skal prøve. Jeg sidder i køen i 2,5 timer. Og det højdepunktet var, at da der var 2 drenge, der sprang over i køen, og der kom en og smed dem væk. For at komme i svævebanen skal man komme med 10 Panda-dåser. Vi tager ikke alle dåser, fordi at vi har valgt i år at samle ind til Fødevarebanken, som laver mad til hjemløse. Det synes vi er et fantastisk fedt initiativ. Så er det bare for at kaste de dåser, jeg drak i går, ind i et telt. Så var de der i morges. Jeg har højdeskræk, så jeg forventer at blive udfordret lidt på den. Og sådan, så forventer jeg et sus under vingerne.